Hvorfor er Lemus Home den helt rigtige løsning for dig? Hvis du ønsker et simpelt setup i hjemmet, uden synlige højtalere, meterlange kabler og besværlig opsætning med en masse forstærkere og højtalere rundt i rummet, så er Lemus Home den helt rigtige og super simple løsning for dig. Vi har taget valget for dig og sammensat det allerbedste møbelhåndværk sammen med de absolut bedste højtalere, skabt af Danmarks førende lydingeniør. Alt det er bygget ind i møblet, du skal blot sætte strøm til, og så er alt op at køre inden for et par få minutter. Du kan koble den til TV'et, du kan streame fra din telefon. Alt er indbygget, du skal ikke tænke på andet, end at finde ud af, hvilket møbel, der passer i dit hjem.